Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det Gamernes Køkken, men i dag er vi ikke alle tre her, men kun mig og Lukas. Og vi skal have derinde i flæk noget mad. Så kom med og følg med, og vi skal først hen i køleskabet. Hvad skal vi starte med? Jeg ved godt, hvad vi skal lave lige med det samme. Hvad skal vi lave? Et spejlæg? Nej, hvad rører ikke. Eller skal vi? Hvordan et spejlæg? Det smager bedst. Nej, vi laver ikke nogen æg. Fuck. Vi vender tilbage om 2 sekunder. Der. Så skal vi lave noget toast med Vi skal lave boller. pariser toast. I stedet for med pariser eller sandwich things, hvor pariser Så tager vi dem her. så tager vi krydderboller. Det er fint nok. Du skal lige. Hvis I har nogle gode idéer til noget mad, vi kan lave, eller et eller andet, bare nogle videoer, Skriv, hvad vi skal lave, fordi vi ved ikke helt, hvad vi skal så er lave. der en nede i kommentarerne. Okay, så starter vi med skinken. I wanna see your dance like a bird. Man. Sådan. Lidt overhovedet med noget, sådan lidt noget der. Hvis I undrer jer, hvorfor der står en iPad, det er fordi vi er i gang med at uploade en anden video, vi lavede for nogle dage siden. Ja, der kommer lidt sent ud. Desværre. Det var fordi, der var en, der ikke gad at uploade, Lukas. Hvorfor? Hvem var det? Eller 2, der ikke gad. Og der var Jo, vi uploadede den, men så gik mailen ud af det. Fedt nok. Så er det bare på med bollen. Og så må vi simpelthen lukke den. Det kan vi sgu godt. Du lukker bare. Luk. Ned. Så Sådan der. er det pander inde i gang. Og så rydder vi Den er hele ikke der. Vi vender tilbage om lidt. Hvad fanden skal vi lave, mens vi venter, mand? Ja, det spørger jeg så. Begynder at lyse. Når den begynder at lyse herover, er den klar. Når den lyser herover, er den tændt og i gang. Så lad os se. Hvis I kan høre noget, der larmer, så er det den her. Der bruger Drenge, så er den færdig. Langt om længe. Ud med det. Det her var fuck. Det ser fuck ud, mand. Mega. Tror du også, den er varm? Ej. Du tager lige lidt. Det gjorde på munden. Der var lidt ost op. Og til huske, så var det den her. Den her, vi lavede sidste gang. Og den drink, vi fik. Og vi er i gang. Kig sådan her. Den er i gang med at overføre nu. Færdigheden. Som du kan se her, så er den i gang med at overføre. Så det er bare dejligt. Ja, det er da bare dejligt. Vi er tilbage om 2 sekunder. Som vi kan se her På vej. overføre til YouTube. Den bare rulle, den kommer ikke til at hedde det der. Og ja, de færdige resultater. Sådan her. Skal vi sgu ikke også have noget at drikke? Jo, det skal vi. Hvad? Vi skal have det her. Det skulle blive... Det bliver sgu bliver sgu dejligt at bare drikke. fedt. Yes. Skiller. Så, du fylder også min nemme. Det smager sgu dejligt. Fuck, hvor dejligt det her, mand. Drenge, Så fik vi jeg sgu ved noget godt, at det er drikke. lidt dårligt lys, men altså.
bare dårligt lys. De vil sidde lige her. Måske kan de ret. Det her vi. Nej, det er bare dejligt. Det er dejligt det her. Hurtigt mad. Lav det. Sgu skønt. Det er sgu dejligt. Okay. Ja, det her var alt for den her video. Håber I synes godt om videoen, og hvis I vil have mere af den her slags, så like Og subscribe. til kanalen. Alt det der lort. Så ses vi. Hej.